så noget overraskende, at vi har den nye fokuskort, toeren, som er på position. Men i øvrigt er der jo en del, som sagt, biler, forskellige biler blandet ind i det her. Det er både 76, 81 og 90 biler, så vi har også forholdsvis nye biler, blandt andet BMW 3-serier. Her får vi lejlet bilerne op, og de sidste biler skal lige på plads. Mads Bøje, Alfejer, med nummer 48, Opel Kadett, okay. Han kommer ikke så langt frem, men der holder han, hvor han skal. Og så får vi det grønne flag, og dermed skal vi have tændt for de røde lamper. 30 sekunder til start. Og her er der så 15 sekunder til start. Og så kommer de røde lamper her. Der går starten, og lad os se, hvordan det går. Det går rigtig godt for Porsche. Det gik rigtig godt for Porsche, som startede i anden position. Her ser vi, hvordan han går. Det gik også rigtig godt for Tejl. Han er simpelthen skudt frem til andenpladsen allerede her på første omgang. Tæt kørsel her mellem de første, så det var ikke længe, at han lå og rode dernede. Nej, undskyld, det er Jakob Tejl, han startede der. Det er Tejl. Så har vi et fælt sammenstød her. Puha. Jeg tror ikke, det her kan resultere i andet end et rødt flag. Hvad sker der her? Og der er ild i en bil her. Det er den gule, kan jeg konstatere. Jeg kan ikke rigtig se, hvad det ellers er lige nu, men der er i hvert fald et fælt uheld, og det er allerede flaget af. Der er rødt flag allerede. Voldsomt sammenstød fik vi her. Vi kan se, hvordan Porsche holder inde i venstre side. Det var faktisk ikke ham. Det er Søren Bøgeskov. Det er Volvoen, den gule Volvo. Det er Søren Bøgeskov, som er kommet alvorligt afsted her. Der er ild i den i øjeblikket. Brandvæsenet er på stedet, så jeg tror, vi får det slukket lige om et øjeblik. Men det så voldsomt ud. Altså Søren Bøgeskov på en eller anden måde fik... kom galt afsted, og der var en Porsche blandet ind i det også, og jeg er ikke helt klar over, om det var Tommy Olsen, som blev indblandet den i sin 911. Det så ud, som om han mistede herredømmet over den, og så torpederede simpelthen barrieren direkte. Ja, det så voldsomt ud. Det sagt, så tror jeg ikke, der er personskade. Vi kan allerede se her, i hvert fald den ene af chaufførerne er ude af bilen. Ja, det så meget voldsomt ud, da Bøgeskov han ramte et eller andet, om han simpelthen har været på vej ind i Porschen der. Det kan jeg ikke lige gennemskue. Jeg håber, vi får det i langsom gengivelse lige om et øjeblik, så kan vi se, hvad der rent faktisk skete. Det ser ikke ud som om, der var andre biler indblandet i uheldet end netop de to. Her kommer de op igen. Så vidt jeg kunne se, så var løbet flaget af. Her får vi i hvert fald starten igen, og vi kan se, at Jakob Tejl Hansen, han kommer ikke så godt afsted, men det gør til gengæld Tejl Hansen bagved. Og han kommer helt op, men det er altså allerbedst for Kenneth Vagtholm er det i Porsche der med nummer 85, som kommer rigtig godt afsted. Der er der en lille berøring af Tejl Hansen. Men indtil videre, så ser det rigtig fint ud her. Og hvad er det så, der sker? Her kommer Volvoen ud.
Volvoen i midten er den, som kom galt af sted. Han kommer simpelthen ind og rammer Porschen ind i siden, da han kører simpelthen en lille smule op på bagskærmen af Porschen og får Porschen slået ud af kurs, samtidig med at han selv bliver slået ud af kurs. Porschen mister tydeligvis herredømmet over bilen og torpederer så simpelthen 90 grader direkte ind i autoværnet. Ja, det så ud som om, at Bøgeskov simpelthen ikke havde øje for, hvad der foregik ved siden af ham, eller også er han ikke klar over, hvor brede skærme sådan en Porsche 911 kan have, for i hvert fald var det, så det ud som om, det var ham, der trak ud i Porschen, som jo så endte med at skade ham selv allermest. Han mistede herredømmet over Volvoen. Det så ud som om, at han beskadigede et eller andet hjulophæng, eller måske var det bare fordi, han kørte op over hjulet på Porschen, og Porschen blev dermed også beskadiget. Han mistede i hvert fald herredømmet over den, og kørte direkte ind i autoværnet, som flyttede sig en lille smule. Sådan så det i hvert fald ud, når man ser det herfra. Så kan det dog ikke være metervis, det er blevet skubbet. Det er nogle få centimeter, det er blevet skubbet. Der er jo rigtig meget sikkerhed omkring banen her, og ikke mindst når det gælder de her betonværn, så skulle de altså kunne klare en hel del, og det synes jeg måske også lige, vi fik demonstreret her. Men en ærgerlig start her på løbet for op til 1990 biler, og som sagt er der rødt flag, så vi skal jo formentlig have startet løbet igen. Tiden er i hvert fald standset på 14:20. Og ja, vi kan se, at hele feltet holder nu og venter her, hvor det gik galt. Som sagt gik der ild i bilen, men brandvæsenet var på pletten rigtig hurtigt og fik slukket ilden virkelig hurtigt. Og jeg tror faktisk ikke, der skete mere skade, end at når vi får fjernet de to biler, det gik ud over, så kan vi måske komme i gang igen forholdsvis hurtigt. Vi kan komme i gang igen forholdsvis hurtigt, vil jeg tro. Vi skal dog lige have fjernet de to biler, som jo altså selvfølgelig spærrer derude, og så skal vi have startet løbet igen. Ja, man kan se, der barrieren er altså skubbet en lille smule ind til ind mod tilskuerområdet. Så jeg kan forestille mig, at det skal vi lige have rettet. Her får vi lige uheldet igen. Her kører de ned ad Hvidkildevej. Og så er det altså stadigvæk her Vagtholm, der fører an. Og så kommer de ud på Hugårdsvej. Her har vi Volvoen. Han trækker ud. Der kan man se Bøgeskov. Og her kan vi se, at han kommer rundt i svinget. Og der trækker han ud, og han overser simpelthen, at der kører en Porsche ind på siden, og han bliver selv slået ud af kurs og bliver tvunget ind i barrieren i højre side og kører så over i barrieren i venstre side, hvor bilen glider med vinduesviskerne tændt. Og ja, Porschen, den bliver altså slået så meget ud af kurs, selvom den kører over i højre side af banen, ja, så torpederer han altså autoværnet i venstre side af banen. Ja, det så voldsomt ud, og jeg tror også, at der er sket en del mekanisk skade på de to biler. Bøgeskov kommer der i hvert fald ikke ud at køre mere i den her weekend. Det ville da overraske mig, hvis han gjorde det. Men derudover så tror jeg, at sikkerhedssystemerne fungerede efter hensigten, og der skete ikke andet end materiel skade, og så måske lidt skade på kørernes stolthed. Det skal jeg ikke kunne sige. Så vi skal altså lige have ryddet op på banen her igen. Vi skal have fjernet de to biler, og jeg tror også, vi skal have skubbet autoværnet tilbage på plads, så vi kan være sikre på, at hele sikkerhedssystemet er intakt fortsat. Nu har jeg fået eksperter tilbage på banen, nemlig Thomas Wulff. Tak, Mikkel. Det er røde flag. Man til sød præsentation af mig, efter jeg lige har sat mig ned for
3,5 sekunder siden. Det var venligt af dig. Jamen, det er fordi, jeg sidder her og er 100% sikker på, at du kan svare mig på spørgsmålet om, hvad sker der nu? Altså, løbet er flaget af, og jeg går ud fra, at vi simpelthen skal have en ny start. Fuldstændig. Vi skal have orden i kaoset lige nu, som jo lidt tilfældigheder, som du var inde på, der jo sådan udspiller sig, og lige pludselig bliver det meget voldsomt, da Porsche den mere eller mindre direkte frontalt rammer betonbarrieren. Det skal vi have ryddet op, og det røde flag betyder sådan set bare, at vi kører alle bilerne tilbage, eventuelt startoplejning, eller ned i ryttergården en gang og holder dem der, inden man trækker dem ud, og så skal vi have en opstart. Og den barriere der skal vi vel nok også have sat på plads. Den er skubbet 1 meter, vil jeg vurdere, ja. Men det er 1 meter for meget. Overhørte jeg lige inde ved siden af, tilfældigvis, hvor man lige kiggede på billederne og lige vurderede på, hvordan kan man gøre det bedst muligt. Det er et sted, hvor det normalt ikke sker, så det kan være, at man lige trækker den ud så godt man kan hurtigt, og så har vi noget showrun her bagefter. Så kan det være, at man laver nogle ekstra foranstaltninger der. Det ved jeg ikke. Det er der nogle folk, der er på langt højere ekspertniveau end også er, der tager sig af den sag. Ja, i mit tilfælde skal der ikke så meget til, som du lige har erfaret. Nej, og jeg er helt nemt om, altså, du kan jo se, at de kører allerede materiel ind der, som jeg overhovedet ikke turde andet end kigge på. Nej, så vi er allerede ved at få fjernet Volvoen, og ilden er jo slukket, som I kan se. Men voldsomt så det ud. Men det gør det selvfølgelig, når det foregår med en høj hastighed. Og de har pænt stor fart på der. Det er jo hen ad Hulgårdsvej. Jeg vil skyde på, at de allerede der er over 100 km i timen. Ja, det kommer jo, hastigheden er oppe, og så er vi selvfølgelig også på nogle biler, hvor altså, det ser voldsomt ud, når man rammer sådan en af de her betonklodser, og de flytter sig ikke. De giver sig overhovedet ikke i den her brush, de har til at starte med, og da han så rammer den frontalt, jamen, så flytter den sig. Det viser jo, at selvom vi tænker, at de har ramt hinanden, og de kørte måske 100 km i timen, jamen, så er det jo for en Porsche, hvor at det ene hjul er slået skævt, og man kan sikkert ikke bremse og noget, og så drejer den bare til venstre og frontalt ind i autoværnet. Ja, kan vi se, at de lige prøver at se, om ikke de kan sætte den på plads ved snedig brug af en stor gaffeltruk. Og det er jo godt, at de faktisk lige kan gøre det, mens vi alligevel bruger tid på at fjerne den. Men vi skal jo nok lige have en Marshall rundt på banen, inden vi kan få godkendt, at det er, som det skal være. Så der går lige lidt tid med det, men der står stadigvæk 14:20 på tiden. Og det betyder vel, at der er 14 minutter tilbage. Stadigvæk. Ja, 20 er hittet. Det er klart, tiden den bliver jo stoppet lige snart det røde flag bliver vist, men det gør ikke, at man sådan, kan man sige, nulstilleren går tilbage nu. Så den, når vi sætter løbet i gang på et tidspunkt, når det hele er klar igen, jamen så tæller den fra der, hvor den nåede til. Som er 14:20, og det vil sige, det er altså mindre end 40 sekunder af løbet, vi nåede at køre, inden at det blev flaget af. Ja, kan vi se, at bilerne er, som du sagde, Thomas, kørt i pit. Og der var 18, da vi startede. Og nu er der i hvert fald 2, der ikke kommer til at køre mere i dag, kan vi være ret sikre på. Ja, der er nok desværre mere end bare lige en aftens arbejde hen over et par kølige. Det kræver nok en lille smule mere, desværre. Ja, i hvert fald på Volvoen. Jeg ved ikke med Porsche, den har motoren i den anden ende, så det kan være, at man slipper lidt billigere der. Der er også noget fejrearbejde, der skal gøres tydeligvis, så der er rigtig mange fremmede køretøjer på banen lige nu. Det ser ud til, at vi... Jeg hørte faktisk en af dem, der som sender nogle af kommandoerne videre ud i systemet til det her. Han sagde, for at citere ham, vi har sendt alt, hvad vi har, ned til området. Ja, det må sige, det er helt tydeligt, at de har sendt alt mobilt mandskab afsted for hurtigst muligt at få først og fremmest fjernet de 2 meget uheldige involverede parter, altså Volvo og Porsche, så man kan kaste over sikkerhedsbarriererne og få dem genetableret. Ja, altså der er jo et stykke, her ser vi lige, hvordan Volvoen er kommet voldsomt til skade i fronten. Og det er altså der, hvor han rammer Porschen på bagskærmen efter min vurdering, og altså bliver selv, kommer nærmest op og ride på Porschen i hver sådan en lille meters højde, inden han så mister herredømmet over bilen, og først rammer banden i højre side, og så
Venstre side bagefter. Og Kører venstre side og det ser jo helt uskyldigt ud. Og det er jo egentlig sådan, da det sker, så tænker man, de kysser jo nærmest kun hinanden sådan nænsomt. Og så kommer der sådan en dominoeffekt, der bliver så voldsomt, hvor at, da bilen falder ned, jamen, så ser det ud som om, at sådan en styrestang knækker. Og så er man bare passager bag rattet. Man kan ikke rigtig have nogen påvirkning på det, og så rammer den altså den ene barriere, den anden barriere. Her har vi det andet Porsche. Rasmus Julsens Porsche, som jo simpelthen torpederede fronten, og han må også have været inde i banden i højre side. Højre side først, og så kørte den til venstre. Ja, men det var i venstre side, han blev ramt af Volvoen, så han har altså også fået knups på alle ender af Porsche der. Ja, det er... Nu får vi måske lige et billede af bilens venstre side, som var der, Volvoen var oppe og ride på den. Man kan se, at forskærmen er kørt af, simpelthen. Så det er... Der er helt klart også et større reparationsarbejde med Porsche her for Julsen, som ellers havde en fin 6. plads. Måske var det, fordi Søren Bøgeskov havde kørt en lille smule over evne med en 9. plads på daværende tidspunkt. Og måske følte, at han havde mere at give af, end han havde, men han trak i hvert fald for langt ud. Efter min vurdering var det ham, der enten fejlvurderede eller overså, at Julsen lå på højre side af ham. Ja, der er jo altså en masse sikkerhed forbundet med det her, som vi skal have rettet op på, så vi kan være sikre på, at der ikke sker noget næste gang, at vi kører ud på grænserne her. Og derudover er der en masse logistik i det her, som du sagde lige før. Alt disponible mandskab er sendt til stedet, og til selvfølgelig med henblik på at få ryddet op. Der skal fejes, vi skal have sat banden tilbage igen, men den her bil skal jo også tilbage, og det skal Porsche også. Man kan jo ikke bare sætte den ud midt i det hele. Den skal jo tilbage til, hvor den hører til. Det er gået hårdt ud over den store Volvo her. Det gik også gået hårdt over Porsche, men det er godt nok noget af et tilfældigt og uheldigt sammenstød, de to racer har. Og det er jo nærmest i forhold til, hvordan det udfoldede sig et under, at de ikke fik involveret flere parter. Det er helt utilsigtet, fordi de kan jo ikke styre deres biler, når der ikke er kontakt mellem hjul, forhjul og rat. Jeg tror, at Tage Nielsen, som lå lige bagved i Porsche 911, han holdt meget tæt på Julsen. Han har virkelig haft al sin bremsekraft i funktion der. Men det var altså, så vidt jeg lige kunne se, kun de to biler her, der var involveret i uheldet. Og det er, som du siger, Thomas, ret imponerende, at der alligevel ikke var flere, der røg med på den. Ja, den er desværre temmelig molestreret, Porschen her. Så får vi lige sat banden på plads. Vi kan se, at den er trukket ud i hvert fald. Og fejemaskinen holder også klar, så jeg synes, det her ligner effektivt arbejde. Det skal de have. Alt disponibelt mandskab har været på banen, og de har været særdeles effektive og fået sat det her på plads hurtigere, end jeg turde tro på. Se, banden i hvert fald set herfra er lige igen. Og så er spørgsmålet selvfølgelig, om den også fungerer efter hensigten. Hvis den er blevet skubbet lidt, så kan det være, at forbindelsen mellem betonklodserne er smuttet, men det ser i hvert fald ud som om, at det er rigtigt. Ja, her fik vi lige uheldet igen, og vi kan se, hvordan Porsche torpederer simpelthen med ret stor kraft ind i barrieren der. Det må alligevel have revet lidt i sikkerhedsselen hos Rasmus Julsen der, da han kørte ind i den. Ja, det ser ud som om, at højtaleranlægget har lidt skade her. Det er vi ked af. Det er jo også de lytter til, Thomas. Det må de altså til at få fikset. Ja, det kan vi ikke have. Nej, det kan vi ikke have. Men det ser ud som om, at i hvert fald at fejemaskinen også er væk nu, og gaffeltrukken kører væk nu. Og så er det bare lige et spørgsmål om at få banen godkendt igen af Marshalls. Og så kan vi gå. Det er hurtigt effektivt arbejde.
Det synes jeg. Det er det altså. Det er godt gået. Ja, nu har vi lige den her chikane i billedet, og det giver måske lige anledning til at kommentere lidt på... det giver os lige anledning til at forklare lidt omkring nogle nye regler, eller en tilpasning af reglerne. Hvis man lægger mærke til, så er der jo nogle store polystyrenkasser, hvor der står Nellemann Leasing på, som udgør ligesom en del af barrieren. Men ved siden af den står der sådan en lille plastikkejle, eller det er jo ikke en kejle, hvad hedder det? Floppy. En floppy kalder man dem. Og oprindeligt var reglerne sådan, at hvis man ramte floppyen, så fik man en straf. Ja. Men efter at have konstateret, at det gjorde stort set alle. Det er jo klart, det her, der bliver lige pludselig sagt, normalt på en bybane, så har vi en barriere. Hvis jeg rammer den, jamen, så ved I, hvad der sker. Nu sætter vi sådan en lille plastikting her, og det er så jeres nye pejlemærke til det. Og så er man racerkører. Så kan man ikke lade være med at sige, hvor tæt kan jeg komme på den, fordi hvis jeg rammer den, jamen så er det ikke det samme som at ramme en betonbarriere. Og så kysser man den lige. Det er heller ikke det nemmeste. Nu har jeg selv lige haft fornøjelsen af at køre på banen i race for ride, og det er ikke det nemmeste, når du kommer mange på samme tid. Når du kører alene, så kan du sagtens se dem der, og du kan ligesom fornemme forløbet. Ser vi lige chikanerne, ja. Og så de her floppyer. Det er ikke så nemt at se, hvor de står, når du både har en tæt foran dig og en bagved dig. Og du har ikke en på siden, fordi du kan ikke være der. Du kan kun være der en af gangen. Men reglen er nu, at man må gerne ramme floppyen. Du må bare ikke køre den over. Men hvis man rammer de der polystyren, så får man en straf. Ja, fordi så har du kørt den over, og så er du for langt på den side af den gule linje. Og så får man lige straf. Men man har heller ikke lyst til at køre i. Nej, det har man ikke, fordi polystyren er jo, hvad det er. Men de står jo oven på paller, simpelthen. Og selvom vi så en mand manøvrere rundt med dem tidligere, så laver den også en lille bule i bilen. Og det er der ingen grund til. Så det har man ikke lyst til. Så man forsøger så vidt muligt. Men det er et lidt vanskeligt forløb. Du kommer accelererende ned mod chikanen, og så skal man bremse. Først kører man til højre, og så er det nærmest sådan et spids til venstre, og så slår bilen til højre igen. Så du har en masse retningsskift, og du har en masse vægtforskydning i bilen fra den ene til den anden og tilbage igen siden. Og så når du sådan endelig har fået styr på bilen, jamen, så drejer du også til venstre og kører op af lige præcis det stykke, vi ser her. Ja, og Wulf, hvis vi også lige skal tage den, nu får vi genstartet løbet, men vi får jo genstartet løbet på de pladser, som man havde, da løbet blev flaget af. Og det betyder jo, at gamle Tejl Hansen i eskorten, han starter nu på tredjepladsen. Nej, det gjorde han da jo også før. Der vil jeg så sige, at vi ikke har kørt længere, så kan det altså godt være, og her må vi nok lige afvente og se, hvad sker Mikkel, når de kommer her. Fordi vi har kørt en omgang. Nej, så går man tilbage, for du skal jo gå tilbage til det forrige omgangs tællende opstilling, og det vil jo så være startopstilling, da vi ikke har kørt en omgang. Vi kloger os i, at det er den oprindelige startopstilling, vi kommer til at se igen her. Og det gør jo ikke nogen forskel for de forreste, fordi uheldet her, det hidrørte jo fra biler, der lå et godt stykke nede i feltet. Søren Bøgeskov startede som klokken nummer 9, tror jeg, i Volvoen. Og så ja, der bliver så et hul i tredje billede der. Men til gengæld, som sagt, nu er tiden altså reduceret til 11 minutter, kan jeg se på uret her. Så man har da kappet lidt af. Ja, der må man så have været inde og vurdere, at hvis vi skal holde programmet hele vejen hen igennem eftermiddagen, det er vores ambition, så har vi været nødt til at gå lidt til det med saksen. Og så er man altså nødt, der er man så hårdt, at det går ud over de andre i klassen, og det er en kollektiv afstraffelse. Der er ikke noget at gøre. De kommer op nu, og jo inden vi lige får legnet dem om, og startprocedurer og så videre, så tækker minutterne lystigt derudad, og så spiser vi lidt af. Der er jo gået et kvarters tid på det her, og løbene ligger jo altså ret meget lige efter hinanden, så det koster. Og det bliver der altså ligesom afregnet lidt fra her. De 3 minutter, der er blevet taget her, gør jo ikke det store. Nu er tiden faktisk begyndt at gå igen. Nej, det var den ikke. Og nogen fik stoppet det ved en fejl, eller startet det ved en fejl. Nu skal vi lige have legnet bilerne op.
Så her Jakob Tejl Hansen helt op i front i den faceliftede Cortina. Sluder Ford Escort. Og så Vagtholm i Porsche 911. Har vi ham i venstre side af det, Vagtholm i Porsche 911. Her er det Kim Clausen, Porsche 24 GT. Fantastisk. Carrera GT. Ja, det. Ja. Det ved vi om noget, Mikkel. Det kan altså give anledning til forvirring. Uanset om man føler, at de alle sammen holdt bare nogenlunde i orden, så holder de ikke nogenlunde i orden. Det kan godt være, nummer 1 gjorde 2 og 3, men derefter er der altså lige lidt kontrol. Men de 30 sekunder skilte bliver vist her, og det vil sige, at det grønne flag også er viftet bagerst i feltet. Her er der 15 sekunder, og så skal vi igen holde øje med de røde lamper. Her tænder den første. Og her slukker de, og her går starten, og er det Vagtholm igen, der tager den? Ja, det er det. Vagtholm, han kommer, men på ydersiden har vi nu Tejl Hansen, og han bliver klemt en smule der. Samtidig så har vi fået Peter Olsen kommer også lidt i klemme der, tror jeg, men Vagtholm kom rigtig godt afsted og tog starten, og imens er der så krig mellem eskorterne her, og det ser ud som om, at det stadigvæk er Tejl Hansen, Jakob Tejl Hansen, der er forrest, det tror jeg, det er. Det er Jesper Ternvald i startnummer 18, ja, som også var hurtigst i tidstagning. Ja, han tog en start. Ja, han tog en start, fik en god start. Det var ham, der vandt tidtagningen, men han fik en straf efterfølgende og blev vist til 5. pladsen, og nu er han altså allerede op på 3. pladsen her. Ud og markerer med det samme. Men der bliver simpelthen lukket en dør der, kan man sige. Den var han ikke klar på, Jakob Tejl Hansen. Det er ikke det rigtige sted. Og så kan han trække ud. Ja, det kostede tid for Jesper Ternvald. Ja, han det er det forkerte sted at forsøge sig til at trække følehornet til sig igen der. Ja, det så vi i TCR jo, hvad der sker, når man fører lidt ud i livet, så kører man sammen. Ja, og det har han konstateret, og det gav ham lidt en dårlig udgangshastighed tydeligvis, fordi det virker som om, at han har mere kraft. Altså til trods for det, så var Jesper Ternvald stadig den hurtigste på sidste omgang. Til trods for, at han rent faktisk også var nødt til at tage lidt af tempoet ud af sin egen omgang. Ja, 1.19.5. Så det er nok Jakob Tejl Hansen, der kører på lånt tid her med nummer 60 i anden position. Og så er spørgsmålet selvfølgelig, om Kenneth Vagtholm, der kører forrest her, kan gøre noget i forhold til Ternvald. Det kunne han altså ikke i tidtagningen. Der var faktisk en sekund imellem dem. Så alt andet lige, så er spørgsmålet, om ikke Ternvald, han ligger der og lurer lige så stille. Demonstrerer sine hensigter, kan man sige, ved at trække ud her. Selvom det der ligner heller ikke et sted, man skal eksperimentere med en overhaling. Går til højre for Jakob Tejl Hansen. Det vil sige, at han kan beskytte sig. Så er det samme sted igen. Så det vil være fint, Jesper Ternvald. Den her gang, så bliver han bagved. Får han den gode udgangspunkt. Så Vagtholm kører ind i barrieren. Han mister simpelthen herredømmet over bilen. Der kom en overstyring. Nej. Det var da helt utroligt, som det skal gå ud over Porscherne i dag, synes jeg. Vagtholm simpelthen mistede herredømmet. Han overstyrede en smule og kørte ind i barrieren, og der kommer selvfølgelig gul flag der. Ja, han holder lige før chikanen hen af langsiden her på Bellahøjvej. Og der holder den ikke særlig godt. Jeg tror, at nu egentlig, at Kenneth Vagtholm lige nu bare holder stille for at få hele feltet forbi, inden han prøver at liste den rundt om på den anden side af chikanen. Ja, man kan håbe, at han stadigvæk kan køre, og så er det altså Jakob Tejl Hansen, der er under hårdt pres her i den forreste Ford Escort med Jesper Ternvald lige i hækspoileren. Og sådan har han så ikke, men en lille gummikant, som man jo var så lækkert moderne i 80'erne. Ja. Ja, han kører, hvad han kan. Det er helt tydeligt, Jakob Tejl Hansen. Han er klar over, at hvis han skal holde Ternvald bag sig, så skal han køre en lille smule over evne. Og det ser sådan ud. Han er i hvert fald helt ude på grænserne af, hvad eskorten her kan klare. Se en gang nu får bøderne her, de kommer hen af Bellahøjvej her. Ja, han er nået helt ind til pitten. Ja, det var rigtig fint. Kan vi se, hvad der skete der? Helt rigtigt. Det kan vi ikke rigtigt, men bare overstyring. Det ligner bare en overstyring, og der kan vi jo ikke se, hvordan at... Jo, simpelthen. Jeg tror simpelthen, at Kenneth Vagtholm kommer
en lille smule hurtigere, end han ønsker ind i det venstre sving, og der kan det være, slipper han lige speederen, ja, og så sender det altså bageren lidt mere ud, end han har lyst til, og så kommer den her uønskede overstyr. Ja, men han kunne selv køre i pit, og jeg synes også, at barrieren tog som om, at den holdt, så der er måske noget, der skal fejes op der. Der mangler lidt biler, så er Ternwald ude på siden, men ikke tilstrækkeligt. Så kommer chikanen på Hubersvej. Ja, det er en fin duel, vi har her. Der er 6,5 minutter tilbage i løbet. Og det var som om, at det lige gav en lille smule luft til Jakob Tejl Hansen her, at Ternwald måtte opgive sit forsøg. Og der er alt i den der den Ford Escort, der blev udnyttet til sidste benzindråbe. Det er der ingen tvivl om, og bremser ikke i høj grad også bremserne. Man kan næsten se, hvordan at bliver bremset i aller sidste sekund, og hele bilen er en lille smule i ubalance. Ja, det er en stor del af glæden ved at køre de her biler. Det er den her urolige opførsel, de har sådan set både når man accelererer, men også under indbremsning. Der skal man simpelthen sidde og lade rettet bare løbe sådan mellem hænderne. Det er sådan, vi er. Her er vi nede og se på, hvad der foregår omkring 8. pladsen. Med nummer 62 er det Tage Nielsen som, i Porsche, som har fået Morten Eriksen i kadetten helt op i Porschens hækspoiler her. Når vi kommer ud på langsiden, så er det Porsche, der har overhånden. Ja, der er lidt hurtigere med de klassiske Opel Motorsports bemalindsfarver. Den her vifte af sølv og en mørke, grå nuance. Virkelig elegant. Morten Eriksens Opel Kadett. Det er et frisk sted her på indersiden. Den tager han. Ja, den bliver holdt. Ja, flot gået der af Morten Eriksen. Men Porsche må give den tilbage igen. Tilbage. Ja, det ser jo ud, som om Morten Eriksen er blevet ramt en lille smule på højre forskærm. I ren ro og fart, der er Porsche altså overlegen. Ja, en flot race. Så har vi en god duel også der. Bagved Kasper Christensen i BMW E30. Hans M3'er ligger kigge nyde synet af de to. Ja, så er spørgsmålet, hvad der foregår ude foran, fordi de to Ford Escorter der. Ja, det er en fejl på vores tidstagningsudstyr, at der lige pludselig er en melding om, at Kim Clausen skulle have kommet op på andenpladsen. Det er næppe rigtigt. Det er stadigvæk Jakob Tejl Hansen, der fører, men det er altså med nummer 62 her, Tage Nielsen, vi har i billedet skarpt for fuldt af Erik Morten Eriksen. Den bliver også kørt helt ud til grænserne her. Her får vi lige fronten igen, og det er som om, at Jakob har fået et lille hul. I hvert fald også fået ud af i det her løb at udnytte maksimalt de muligheder, han har med sin Ford Escort RS 1800. Og det, der måske kan hæmme Ternwald en lille smule, det er, at han aldrig har fri luft til sådan optimalt at få kølet sine bremser. Det gør altså, at han ikke får den køling, der skal til at holde dem nede. Og hen over sådan en heat her, selvom det ikke er særlig langt, men det er nogle ældre damer, de her biler, og de bliver kørt benhårdt. Kan måske være til hans fordel, at Jakob Tejl Hansen nu kommer op til lidt trafik, hvor han skal overhale mere langsomkørende biler med en omgang. Det er Niels Møller i Opel Escort'en her, han nu skal overhale med en omgang, og det koster jo lige lidt. Og hernede omkring 8. pladsen er det fortsat Tage Nielsen og Morten Eriksen, der kører også til grænserne. Det er altså stadigvæk også Jakob Tejl Hansen, der har den bedste omgangstid. En tiendedel, der skiller ham og Ternwald, men det er altså ham, der har den hurtigste omgangstid, så det er altså ikke bare fordi, at han holder Ternwald bag sig. Hvorimod de to, vi ser i billedet her. Her er det Morten Eriksen, der er ude og demonstrerer lidt, men man skal altså op på siden af den, man vil overhale, før man kommer forbi. Tæt på, men så
er det altså, at de kommer ud på langsiden, og så er det som om, at Porschens motorkraft tager over og lægger afstand ned til kadetten. Ja, her er vi op foran igen, og det er altså fortsat Jakob Teil Hansen, der fører, og som sagt, har altså den hurtigste tid, eller i hvert fald den hidtil bedste tid. Det er måske lidt overraskende. Spørgsmålet er, om han rent faktisk holder Teilmann en lille smule tilbage, men han ligger og skygger ham, der er halvandet minut tilbage, og det er som om, at den afstand her har været den samme nu i 3 omgange. Ja, det er klasseløb, de laver. Der er ingen af dem, der har plads til at lave den mindste lille fejl, og det holder dem begge to knivskarpe. Ja, nu er vi ude på langsiden, og det er jo altså her, hvor man har en mulighed for at dykke ned. Mikkel Jesper Ternwald 1.10.5.4.5, og den førende Jakob Teil Hansen 1.10.5.8.1 på seneste omgang. Det er så også 3 sekunder hurtigere end mand på tredjepladsen lige nu. Ja, også betydeligt hurtigere end ser vi lige Ternwald er altså tæt på nu. Der skal ikke laves nogen fejl for Jakob Teil Hansen. Henrik Jesper Ternwald lidt for hurtigt og tager al den tid. Alle de meter, han rent faktisk havde vundet, de tabte igen. Det er altså lidt for hurtigt. Udgang af chikanen. Han er nødt til at holde lidt igen. Han har en overstyring og får ikke rigtig en god udgangsfart. Her er et af de sving på Bellahøj Park, som jeg stadig synes måske er det absolut sværeste. Det er så vanskeligt at bedømme, hvor hurtigt man kan køre igennem det. Nu begynder det altså at blive ekstra underholdende for de førende. Man skal altså til at indhente de langsommere kørende biler, som ligger på henholdsvis 7., 8., 6., 5. pladsen, 4. pladsen. Altså. Og de har jo også deres egen kamp i kampen. Altså, de har jo også lov til at lægge og køre deres race. Der bliver bremset sent derfor. Og han fik stoppet Morten Eriksen. Ja, bare i sidste øjeblik. Men nu er vi så oppe i en situation, hvor de to forreste skal overhale langsomt kørende biler. De har kun en omgang tilbage, når de passerer. Ja, jeg har tegnet også begyndt at blinke af det Mosen. Det er en meget fine sydfarvet BMW 3 så 25, undskyld. Ja. Mosen trækker ud og lukker i hvert fald og lukker dem begge to forbi. Se nu her. Altså. Men så kommer de altså op til de to kamphaner her, der slås om 8. pladsen, altså Tage Nielsen i Porsche og Eriksen. Og det er spørgsmålet, om de har tid til at tage højde for, at der kommer 2 hurtiggående biler bag dem. Ikke rigtig her. Ikke lige nu. Nej, han blinker ihærdigt. Jakob her. Nu må han jo få den ene, ikke? Og nu... Nej! Ikke igen! Nej! Hvad sker der? Det er jo helt tosset. Det er altså den førende bil, Jakob Teil Hansen, som i et forsøg på at komme uden om, det må være Tage Nielsen. Ja, det var Morten Eriksen, det var Morten Eriksen, undskyld. Det var Morten Eriksen, han skulle ud, og Morten Eriksen havde travlt med at fokusere på Tage Nielsen. Og så er det simpelthen Jakob Teil Hansen, der kommer i klemme der. Det så jo helt tosset. Det kunne ikke blive værre. Ej, den har fået et ordentligt trut i fronten der. Han vinker. Der er rødt flag igen. Og altså ude på sidste omgang, så jeg går ud fra, at det er slutten her. Ser vi lige, hvad sker der? Ej, det er Morten Eriksen, der trækker ud i ham. Ikke orienteret sig om, at han har en hurtigere kørende bil bag sig, og de vinker med blå flag. Men han er jo meget opmærksom på Ternwald på højre side af bilen, og det er ligesom om, han overhovedet ikke er opmærksom på, at der også foregår noget på venstre side af ham. Det er altså nummer 1 og nummer 2, som forsøger at overhale Morten Eriksen på begge sider, og Morten Eriksen er kun opmærksom på, at der foregår noget på højre side af sin bil. Han ser altså ikke, at den førende bil faktisk er på venstre side af ham. Ja, og det var et igen voldsomt mekanisk uheld der, Jakob Teil Hansen fik. Ja, nu heldig Morten Eriksen her, der får en meget uheldig rolle. Kører sit race i racet, og det er det der med, alle har jo den samme rettighed, men det ser jo sådan set ud, som om han er i gang med at give plads til Ternwald. Nej, Ternwald er jo bag Jakob Teil Hansen, så Morten Eriksen har kun fokus på den Porsche, som kører foran ham af Tage Nielsens.
Og den kører han udenom, men når han prøver at komme udenom den, der er Tejl Hansen altså ved at overhælde ham. Og ja, den er, de rammer simpelthen anden hjul igen, og så er den helt op og ride på 2 hjul. Og når den lander, jamen, så slår den direkte ind i barrieren. Meget voldsomt for Jakob Tejl Hansen, som helt sikkert har fået et fur uden lige. Han må have fået noget motor ind i kabinen, fordi den er der blevet meget, meget kort fortil, den der Escort der. Og også på venstre bagskærm kan man se, der blev den også ramt tydeligvis. Så endnu et meget, meget voldsomt uheld på små omstændigheder, og et øjebliks uopmærksomhed fra de involverede parter. Men vi ser i billedet her til synligheden. Ja, det er jo ikke en tilsigtet handling. Det er bare meget, meget uheldigt, at principielt set, så er Bellahøjvej bred nok til, at de alle sammen kan være der. Der var plads til 3 biler der faktisk, hvis bare de havde fortsat lige ud. Alle 3. Ja, det er en molestreret Ford Escort, det der. Kommer det her, ikke? Og vi har Kim Clausen for, så har du Tage Nielsen i sin Porsche. Så har du Morten Eriksen. Morten Eriksen, han kommer så i midten, og så trækker de. Det er altså Ternwald, der... Nej. Ternwald er den bagerste bil af dem alle sammen, så det er i hvert fald ikke Ternwald. Det er rigtigt. Det er Morten Eriksen, som er jo igen, vi har... Først har du Tage Nielsen, der prøver at overhælde Kim Clausen. Så har du Morten Eriksen, der prøver at overhælde Tage Nielsen. Og så har du Jakob Tejl Hansen, der allerede er i gang med at overhælde dem alle sammen. Ja. Og der trækker Morten Eriksen desværre lige ud i ham. Det er jo ikke tilsigtet, men han burde måske have orienteret sig. Det kan vi ikke sige i motorløb, men han burde have set. Havde det været et almindeligt venstresving, så har han fået døde. Ja, men det er det her... Det er bare et forbistret uheld. Og det er derfor, man kalder det uheld. Der er ikke nogen af dem, der har gjort det med vilje. Det er bare virkelig, virkelig ærgerligt. Ja. Og det gik rigtig, rigtig hårdt ud af Jakob Tejl Hansen. Den skade, af Morten Eriksen har på højre forskærm, den har altså ikke noget med det her at gøre, for den har været der hele tiden. Ja, så der er altså ikke meget venstre forskærm, hvor han har ramt. Men det er ikke meget, der er sket. Kan vi lige se, ja, som sagt, det der højre forskærm, det har ikke noget med det her uheld at gøre. Det har han kørt med under hele løbet. Ja, for der sidder hvid gaffetape på, så den er fra i går eller tidligt. Ja. Et konference. Ja, så kommer han fra højre side, siger han. Det synes jeg nu altså ikke var det, jeg så. Ja, han mener jo af sin venstre, ikke? Ja. Men det er jo meget sødt at sige, at du får blå for ham. Jeg troede, du var ham foran. Ja, men det var da fordi Ternevald, den anden var på vej. Da jeg kigger op i spejlet, så har jeg en hvid BMW, et stykke der er det, en grå BMW, og så bliver ved med at hælde mig, fordi jeg skal komme forbi taget. Det er med på. Men jeg har slet ikke set, de kommer. Nej, det kunne jeg godt se, du havde. Jeg har lidt på olie der. Ja, der fik vi lige lidt vidneforklaring live her. Ja, igen skal vi altså lige have lidt oprydning. Nu er løbet jo flaget af, og da vi kørte på sidste omgang, så går jeg ud fra, at det var enden på det. Ja, og der kan man jo sådan tragikomisk nok jo, for de har modtaget flaget helt som det der, så det bliver stillingen. Hvis det havde været rødt flaget, jamen så havde man faktisk gået en omgang tilbage og taget resultatet der. Og det har jo så givet Jakob Tejl Hansen sejren, selvom han desværre holder der. Da løbet bare kørt til ende, sådan som jeg ser det,
så burde det jo være Jesper Ternvald, der kom først over stregen, selvom vores monitor siger noget andet lige nu. Ja, lige nu står der altså... Så jeg vil gerne se en officiel liste, inden jeg sådan slår det helt fast. Ja, det må vi nok sige. Altså på skærmen lige nu, på vores skærm lige nu, der er det altså Jakob Teil Hansen, som står som vinder. Han har det ternede flag som nummer 1, men når man ser på bilen, så... Men det, der er... ja, han er rød, eller? Ja, men vi har nede på et af de andre kameraer, vi har her, der har vi faktisk, det kan vi også se hernede på den, der står de med rødt flag. Og hvis de har givet det røde flag til løbet, jamen så er det omgang før uheldet, der tæller. Der var det Jakob Teil Hansen, der var først. Så vinder han. Hvilket nok er en meget ringe trøst. En ringe trøst. Det er en ringe trøst. Men det er sådan, sjovt nok ham, der vinder, selvom han er udgået nu med en smadret racerbil. Ja. Det må være skæbnens erotik. Ja, vi skal have ryddet lidt op igen. Det er anden gang i det her løb, inden vi kan komme videre med næste begivenhed på banen, som er endnu et løb. Og det er Formel Junior, de små cigarer med fritliggende hjul, vi skal have på banen. Officielt skulle de have været på klokken 14.50, men selvfølgelig blev foregående løb jo noget længere end planlagt på grund af 2 uheld. 2 ret voldsomme uheld, sådan rent mekanisk i hvert fald, men ikke nogen personskade. Her ser vi Jakob Teil Hansens bil, og det er jo egentlig, ja, spøjst, at tilsyneladende kan han køre bilen i pit på fejlbladet her som vinder. Det er nok en begrænset glæde for ham i betragtning af bilens stand, men ikke desto mindre. Jeg kan tydeligt se, hvordan han har torpederet barrieren næsten frontalt. Her får vi lige starten igen, og det er jo så Vagtholm, der kommer rigtig godt afsted her. Ternvald, han er på 4. pladsen på det her tidspunkt. Man kører så allerede herop på 3. pladsen. Og her får vi så det dramatiske uheld med Volvo og Jusen i Porsche, som gav rødt flag, og det kostede vel et kvarters tid i oprydningen. Jeg kan også se, der var ild i Volvo, det blev slukket lidt hurtigt. Og så skulle vi lige have banen ryddet, inden vi kunne få genstartet løbet, og det gik så rigtig fint ind til aller sidste omgang, hvor det altså gik ud over Jakob Teil Hansen i den førende bil. Det er altså efter, at manden her, han selv mister herredømmet over sin Porsche. Der ser vi det. Så serverer han altså førstepladsen til Jakob Teil Hansen. Og da de så kommer op og skal overhale nogle af de langsomkørende biler med en omgang, ja, så er det så, at det går galt. Her ser vi lige kampen om 8. pladsen, og manden, som så blev årsagen til uheldet. Jeg skal ikke give ham skylden, men det var i hvert fald ham, der var impliceret i det. Og det er så desværre det, vi ser her, hvordan han trækker ud i Jakob Teil Hansen, som er, så vidt jeg kan se, holder sin bane. Men ja, det er race. Og så kan sådan noget her selvfølgelig ske. Ja, det er noget lort. Ja, det må vi bare sige. Som sagt skal vi lige have lidt oprydning og have barrieren sat tilbage på plads, inden vi hurtigst muligt kan vende tilbage med næste heat, som er Formel Junior. Og det er så deres første rigtige heat, efter at de har været på banen tidligere til tidtagning.